Halløj til YouTube. Vi har en speciel gæst med i dag. Hvad hedder han? Han er stille. Sig så noget for fanden. Det er vores rollercoaster. Det er jo faktisk mig, der har bygget, men vi kalder den vores. Og det er jo i dag, vi har videomarathon. Vist. Eller sådan noget. Måske. Så vi starter bare ud med... Ja, også det. Vi starter bare ud med noget Minecraft rollercoaster. Og måske også en Minecraft Let's Play. Altså på min server? Ja. Men vi skal i hvert fald lige have fået skaffet en bucket server, Losen. Vi skal lige have fået skaffet en bucket server, vi begge to kan logge ind på. Ja, Vi har jo det problem med min server. Ja, det kan vi godt. Den er bare til Let's Play nogle gange, hvis vi gerne vil. Det var den første video i dag. Den kommer op lige med det samme. Kan vi sige hej? Hej hej.